Hej, velkommen til fredagsappen. Jeg har glædet mig rigtig meget til i dag, fordi jeg har en lidt anderledes app på programmet. Den her app hedder Military Mountaineering, og dem, der ikke er så glade for militært plus friluftsliv, vil sikkert sidde og kommentere. Men det behøves I simpelthen ikke. Den her app er rigtig, rigtig godt lavet. Den er ikke særlig billedlig, det vil sige, at der er ikke særlig mange billeder under, men der er en tekst, der er så lang, så selv René Jungkren må give op i hans lange tekster. Vi kan gå ind i pre-phase, det er sådan en forberedelse osv., og I kan allerede se her nu, at der er godt nok meget tekst. Den er ikke så lang, den her, men man kan sådan læse om forberedelserne til, når man skal i krig i bjergene. Det er ikke så meget det, jeg vil tale om, det her med krig i bjerge, selvom at der har været rigtig mange af dem, og også interessante bevares. Terrænet og vejret, som er herinde, fortæller lidt om vejret i bjerge, hvad man skal være opmærksom på osv. Og den går faktisk rigtig meget dybden. I kan se ude i højre side, hvor meget tekst der er, hvor langt jeg kan bladre ned. I afsnit, hvor der er billeder med. Det er for eksempel i de her om knob, og at man skal huske, at ens reb altså er rigtig vigtigt. Heldigvis så kan man også zoome ind, så jeg kan altså få et rigtig fint billede af, hvordan man laver de her knob, og hvordan jeg samler rebet igen, osv. osv. Det er jo egentlig også lærerigt. Der er noget om noget overlevelse, noget climbing, kan man se, tekniks, hvordan man går derude, stream crossing, altså hvordan vi kommer over helskindet, det er jo noget, som mange af os gør, når vi er på fjellet, altså skal lave de her såkaldte vad over nogle fos, hvor der ikke er bro over. Så er der også noget med at gå på sne, og hvordan man hurtigst muligt og sikrest gør det. Der er også den her Mountain Rescue, som forklarer lidt om førstehjælp i fjellet, hvad man kan bruge af gode ting osv. osv. Ja, fjellet koster jo bjerge, om man vil. Så er der forskellige appendixer og så videre, references og bla bla bla. Den hvide skærm dernede i bunden, det er fordi, at det er gratis versionen. Man kan også købe den, uden at der er reklamer, men som I nok kan se, så er de ikke alt for irriterende, når det bare er en hvid skærm. Jeg synes, det er en rigtig sjov og fin app. Til dem, der ikke kan lide ordet militær, så kan I jo bare lige se bort fra det øverste, der står deroppe. Men ellers så tror jeg faktisk, at alle vil kunne lære noget fra den her app, hvis man gider at læse alt teksten, de kolde vintermåneder og mørke vintermåneder, vi nu kommer til, så skal det nok gå. En meget fin lille app, som der ikke fylder noget på din telefon, og som du kan have med, hvis det skulle gå galt, eller hvis du kommer ud fra situationer, som du ikke lige havde taget højde for. Ellers så kan du læse hjemmefra og planlægge din tur i fjellet, skråstreget bjergene, og det er den her app rigtig, rigtig fin til. Tusind tak, fordi du så med.